Vi har lavet en lille enkel salat, som du kan lave om sommeren, som er en meget enkel måde på at komme igennem alle dine smagsopdelinger, hvor du har salt, surt, sødt, bittert og umami. I dag har vi lavet med noget romansalat, hjertesalat, radiser, finike, røget andebryst, karse, kapers, olivenolie og æbleeddike og lidt friske æbletern. Salaten er let, men giver en god helhedsfornemmelse inden for smagsstrukturerne og giver dig en god mæthedsfornemmelse til slut.